Hej, velkommen til Cardano klub. Hvad hedder det? Vi har fået fornemt besøg af Troels. Vil du introducere dig selv kort? Ja, jeg hedder Troels. Jeg arbejder for Fiskerikajen, så vi skal lave lidt fisk i dag og lidt sjove ting. Ja. Og så skal jeg bare suge lidt til mig og se, hvad du kan finde ud af. Ja, og så er du en gammel kok også? Ja, jeg har arbejdet. Du er asiatisk kok? En artistisk kok. Artistisk og asiatisk. Jeg synes, det er dejligt, fordi du ved, man har det svært at komme ud af sin franske rød. Oh. Ja. Og man taler om solen. Ej. Når vi snakker om sol. Skal vi kigge? Ja, der skal over og kigge på det så. Skal vi kigge? Ja. Og til reference, det er Arresø. Der er dejlige, ejlige Arresø. Danmarks største ferskvandsø. Er det ikke rigtigt? Det er Danmarks en af dem, største sø, ja. Jeg tror det var Mossø, men det ved jeg ikke. Nej. Måske. Arresø er den største sø i Danmark. Måske. Ikke måske. Google det. Er helt sikkert. Google det. Det er helt sikkert. Ja, vi tager bare kasser ind, og så pakker det vi ud, og så gør det pænt. Victor? Gør det pænt. Dejlig navnebror. Ja. Ja. Det var helt tilfældigt. Ja. Ikke planlagt overhovedet? Ikke planlagt. Nej. Det var bare to universer, der bare mødes. Okay, men så vi tager kasser ind, ja. Og så kigger vi, hvad der er kommet. Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Så kan vi begynde at tænke. Det er derfor, vi har taget Troels med i dag. Det er for at slæbe. Voilà, fordi det er for koldt med mine små fingre. Vi kan ikke, vores små franske fingre, de kan ikke til bære. Til asiatisk viking. Tusind tak. Selv tak. Vi ses. Hilser alle sammen dernede. Der er ikke nogen. Tak, Victor. Vi ses. Der er tomt. Nå, okay, Truls, skal vi kigge på det? Ja. Nå, vi starter her. Okay. Lille muslinger. Store muslinger. De store flotte. Ja. Ser gode ud alle sammen. Økologiske, fanget på lige eller lavet på line, så okay. Man ikke man skåner havbunden ved ikke at, normalt så skraber man jo bare havbunden. Og så er ting med op, men de er lavet på line, så de ligger og driver. Så det betyder der er ingen sand, fordi de lægger det ikke ned i bunden. Og det skåner havbunden. Det er dobbelt. Og filtrerer vandet, renser vandet samtidig, så det er kokkelevens bedste ven. De reproducerer sig hurtigt, muslinger. Relativt hurtigt. Relativt hurtigt. Det kommer jo lidt an på hvordan vejret er. Altså, hvis det er koldt vand, så går det jo selvfølgelig langsommere, men... Ja, det er ligesom os. Lige præcis. Ja, vi går lige lidt langsommere, når det er koldt, ja. Koldere vand, bedre smag. Så er der nogle knivmuslinger. Det er hollandske knivmuslinger. Okay. Der er ikke så mange, der lige høster dem i Danmark. Der er også lidt koldt til at samle dem nu, ikke? Det må man sige, det må man sige. Fordi jeg læser faktisk knivmuslinger, jeg vidste ikke, at de kan dykke, de kan grave sig fra 5-30 meter. Det kan komme langt ned, ja. Så har vi der skrubber. Sæson på skrubber lige startet. Eller er godt i gang nu her. Så vi har nogle fjordskrubber her fra Ringkøbenfjord. Super flot. Ja. Jeg har lidt traume med skrubbe fra dengang, jeg startede som prøvevagt i en fiskehandel for mange år siden, hvor jeg skulle flå 8 kasser på en prøvevagt med en brækket albue. Men på en maskine, men jeg skulle rense dem alle sammen og så flå dem. Okay. Og så jeg havde jo lidt... lidt mere sensitiv hud dengang, så jeg havde det var ligesom sandpapir jo ved overfladen på en skrubbe er jo meget ro. Ah, ja. Så jeg var flosset op og kan den dag ikke strække min arm mere end på grund af den prøvevagt. Var du der så også dagen efter eller stop? Ah, ja, så gik det lige på dage før jeg fik kom i vagtplanen. Der er nok. Ja, god stak af dem. Ja, jeg tror det bliver. Ja, det bliver. Det skal vi prøve. Ja, det er godt. Og de store dem. Kæmpe nogle. Ja, det skal vi prøve at lege med det, fordi jeg synes det er meget spændende. Og det er lidt ærligt, at restaurationbranchen er ikke bedre til at bruge det. Nej. Fordi det er den vej, vi starter, hvis man skal være skansom for miljø. Det er vejen frem i hvert fald at få forbrugerne spurgt ind den vej. Og det er det restauranternes ansvar for at få folk til at forstå det. Det starter der. Det starter nemlig der. Og så tager man... Fordi jeg ved det godt, japanere er rigtig glade for den type fisk også. Fordi de salter det lidt og marinerer det med lidt sake. Ja. Og så de bruger det faktisk rå, eller ligesom vi kunne bruge det som silt i Danmark. Mm. Men vi havde jo egentlig talt lidt om, at du har jo så lidt en asiatisk baggrund, så der kommer jo til at være et lille twist, asiatisk twist på nogle af tingene. I hvert fald lave lidt. Det er ikke så fransk i dag, udelukkende. Nej. Der er lidt fransk og lidt asiatisk. Men vi skal ikke tænke i den retning, fordi vi er enige fra startet, fra Victor blev født. Jeg har sagt til ham, det er ikke fordi jeg er franskmand, og jeg kan lide kun franske mand. Min mor var italien også. Ja, bevares. Ja, og min far spansk. Mm. Så jeg lige... Er du overhovedet fransk?
Danmark har levet på en løgn, det tror jeg ikke, fordi... Hvad hedder det, guys? Hvorfor er det egentlig, vi har røg bag jer, egentlig? Der er jo et eller andet med at lave mad på åben ild, og noget med noget røg, og noget med... Altså, bruge hele den form for madlavning. Og så havde du en meget god idé med nogle knivmuslinger. Ja, ja. Vi skal ind og smide nogle knivmuslinger ind i den her smarte ovn her på et tidspunkt. Så den skal varme godt op. Altså, det er jo en støbejern, så det tager jo lang tid at varme støbejern op, så den skal bare have lov til at få et par timer. Victor, jeg har til lidt plads til dig. Hvis det er, det går galt. Når det går galt. Det går altid galt. Jeg har fundet nogle store nogen. Hvad er det, man kigger efter her nu? Du kigger efter, at den er lukket. Hvis de er tung, og hvis de er tung, så de fylder med kød, ikke? Er den tung? Ja, den er fint. Okay. Men hvad er tung, altså, hvad er tung nok? Du kigger på den, ikke, på mærken? Ja. Og så tænker du, den vejer mere, end hvad den ligner. Okay, ja. Synes du ikke? Jo. Så prøv den her. Jo, men er der nogle store muskler, og så er det svært at vurdere. Så står den af i forhold til, hvor lidt den vejer. Giver det mening? Ja, men det giver mening. You get the budskab. Yes. Det er det indre, der tæller. Det er det indre, der tæller, og ikke det ydre. På en musling. Ja. Hvordan... indeni, altså er der noget med lugt? Er der noget med... Altså, hvordan er det? Hvad skal man lige opmærksom på? Der er mange... Vil du... Ja, du det lugter ikke, fordi de er friske. For at give et lille trick. Folk er meget bange for, at den her musling god, er den her musling dårlig. Også med en østers. Altså, når en østers er dårlig, så stinker den. Altså... Se. Sådan. Så det er ikke ligesom østers, hvor kødet er fyldig og så ligesom en stor muskelagtigt. Det er det, det bliver dele. Der får man dampe det, så det samler sig som en lille flotte muskler. Altså udover at du selvfølgelig lugter til dine muslinger eller dine østers, hvis de stinker af lig nærmest, så skal du lade op at spise den. Men du når jo ikke engang at tage den op, før du kaster op nærmest, fordi det er så ulækkert. Okay. Så du er ikke i tvivl med en østers i hvert fald. Med muslinger, så er det jo for eksempel, hvis man kigger her, er de ødelagte, kan de for eksempel være døde. Og så kan man sige, så kan man dufte til dem, og dufter de sådan lidt rådenskab så ud med dem. Men hvis du så kigger her, nu er den ødelagt, så normalt vil man sige, jeg vil ikke tage risikoen, så jeg kasserer den. Men hvis man virkelig går op i, så kan man jo altid lige dufte og måske åbne. Prøve at se, om den kan gå. Her. Så har du sådan en lille lækker orange bandit her. Jeg har aldrig fået det før. Det bliver spændende at se, om afsnittet slutter. Den her skal... Om 20 minutter så slutter afsnittet, eller om vi kommer igennem. Dufter godt. Jamen skål og velkommen til, Troels. Skål. Det er det, du bliver udsat for som gæst. Det smager dejligt. Det smager faktisk godt. Det smager faktisk rigtig godt. Vi er lidt i den retning af søpindsvin og... Ja, den har lidt den der sjove aroma, som søpindsvin også har. Det er faktisk rigtigt. Men jeg synes næsten, den er mildere, end når man får den kogte. Mm. Altså, når du får den kogt, smager den meget mere af musling, men den er sådan creamy. Vi kommer til at lave sådan lidt nogle, hvor vi bruger blåmuslingen i dens bedste stil, og kommer til at lave den sådan lidt klassisk og lidt mere asiatisk også. Og så vil vi tage knivmuslingerne, som er de her lange, sjove ting. Vi kommer også lige til at vise, hvordan vi åbner dem. De er lidt mere atypisk, lidt mere kraftige i smagen. Så vi kommer til at lave en, hvor vi putter dem ind i vores lille ovn. Udendørsovn med en masse... Bare urter, olivenolie og citronsaft. Klassisk, super lækkert. Og så laver vi en, hvor vi spiser dem rå. Altså vi laver sådan lidt tartar. Ja, sådan ceviche tartar-agtig. Kald det, hvad du vil. Og så laver vi skrubbe på forskellige måder, og det bliver mega lækkert. Ja. Yeah. Håber vi. Det bliver det. Ja, og så hvordan er vores ovn der? Den skal lige have et par timer nu. Fordi så, der er måske en lille franske specialitet, vi skal prøve med muslinger, hvor vi... Man samler faktisk de tynde... Grannåle. Grannåle. Ja. Man samler grannåle der på jorden. De tørre grannåle sætter man det på et bræt. Og så man lægger muslinger på. Og så man tænder brændnåle. Og så muslinger åbner sig, og så man spiser det. Og man drikker champagne til. Der er jo de klassiske ting, man skal altid, når man renser muslinger. De har noget, der sidder her. Det er skægget. Det er godt at pille af. Lige vise det også til... Så skal man hive til, så kommer det af. En gammel herre, det der. Men man kan sige... Jeg tænker, det vil måske være meget relevant lige at introducere forskellen på blåmuslinger. Altså i form af... Nu bliver vi med at sige ligne... Ja.
fanget eller opdraget, dyrket, eller hvad kalder man det professionelt? Høstet, eller? Ja, linehøstet. Altså, traditionelt har man jo i Limfjorden, skrabet bunden for at fange muslinger, hvor man får alt muligt med op, plus man ødelægger hele havbunden, eller beskader havbunden. Men man har så fundet ud af, at man kan sætte dem på liner i stedet for, hvor de så ligger ligesom og ikke driver, men er i vandet, hvor der cirkulerer hele tiden, og så gror de på de her liner i stedet for. Så det er en meget mere skånsom måde at dyrke muslinger på. Sæsonen er så lige slut lige for tiden i Danmark, så vi har fået nogle fra Sverige, som er lige så gode. Og økologiske. Og økologiske, ja. Til dem, der synes, det er fedeste. Så det er skide godt. Men jeg var inde og google lidt, ikke, og finde ud af muslinger. What's the deal? Og jeg fandt ud af, at vi jo næsten, der er næsten alger som værende bunden, og så kommer muslinger som i fødekæden, hvis vi tager hegn som det øverste nærmest. Så ligger muslingerne næsten i bunden. Ja. Det gør, at den er, du bruger jo egentlig kun energi på at sætte dem på linerne, og så filtrerer de jo vandet og spiser, hvad der nu er. Og så, når du høster dem igen. CO2-mæssigt er det en skidegod spise, ikke? Og de filtrerer og hjælper også. Jeg tror, det er sådan en tiende del af en ko, eller den stil, ikke? Så. Og sindssygt nærende. Altså, der er jo virkelig meget gang i den, i vitaminer, mineraler og proteiner. Altså, det er jo en... Det er meget bedre at spise end... Et kilo af sådan en kødkvæg. Ja. Uden tvivl. Så det er også... Altså, vi skal jo tilbage til at spise mange flere muslinger, synes jeg. Men det kan også være, tror jeg i hvert fald, skræmmende for folk at... kasser ud i nogle gange, fordi man måske har forbundet en eller to opskrifter til sin muslinger. Ja, og så har man hørt, at ens mosters onkels fætter har haft dårlig mave en enkelt gang. Så derfor skal man aldrig røre det igen. Nej. Det er fordi, jeg har fundet en grill. Jeg har fundet en rist, så vi kan prøve at lære det franske musling specialitet der fra Cognac-området. Og normalt, man har ikke brug for en bol eller andet. Man fylder op en plade med græn og kvist, eller hvad? Grannolle. Men det har ikke så mange grannolle lige nu. Du ser, fordi de brænder meget, meget hurtigt. De brænder. Altså, hvad siger det? Sådan brænder de. Så nu varmer jeg den der op for at fjerne rost. Og så skal vi på jagt til at finde, hvad kan vi bruge. Og jeg har tænkt på, vi kan... jeg har masse timian. Måske kunne vi skære masse timian og blande det en lille bitte smule med de tørre granol der. Det kommer til at dufte godt. Ja, det er det. Det skal vi da. Ja. Er der mere nede i tunnelen? Ja, det skal vi på jagt. Skal vi gøre det nu? Ja, det gør vi nu. Og der har vi en 0. Jeg tænker mig at lægge det on på grill. Ah. On på, så det tør en lille smule mere, før vi tænder det. Så det er kun første lag, du kan tage derinde? Ja. Jeg kan ikke bare blande grene. Grænner de for tyk, så det tager for lang tid at brænde. Det skal brænde meget, meget hurtigt. Se, der er også nu tør. Ellers. Så det skal næsten være sådan en... Altså, det skal næsten komme som sådan en eksplosion røgen, altså... Ja. Det skal komme meget hurtigt. Men det dufter også måske ikke ligesom det skal, fordi... Det er lidt svampy. Det er lidt svampy, det betyder, at de kan lugte lidt... Det dufter rigtig bonde. Skovbonde, du ved. Ja. Ja, vi laver en hurtig sådan ryge, og Anders, du følger med. Vi skal lige vise noget, vi er meget stolte af. Ja. Det er om... Altså, du er ved at etablere Danmarks største vin. Nej, det er du ikke. Men... Danmark mindst vindende marker. Bourgogne har ringet, de vil have deres marker tilbage. Det er stort. Det er faktisk en prøve. Hvilken drue? Solais, selvfølgelig. Der er intet andet i det. Jeg så lidt salvi også, det vil være rigtig godt til vores bol. Til muslinger. Ja da.
Ja. Det her, det er vores vinstokke. Det er sådan her, det ser ud, når en vinmark er i, sit spæde stadie. Der er jo sindssygt fantastisk sol her hele året. Nu er der selvfølgelig koldt, der er ikke noget grønt på, men de er stadig live, så når vi når forår og sommer, så begynder det stille og roligt at springe ud. Men der går lige 1-2 års tid, før der er høst på. Men egentlig så er druen en solaristro, og det er egentlig sådan en typisk drue, man bruger her i den lidt nordlige del, fordi at den er mere hårdfør. Den er lidt mere tilbøjelig til frost eller til kulde, og så kan du godt få noget smag ud på den. Hvis du for eksempel puttede Malot eller nogle andre vindruer. Sur. Her får du alligevel lidt frugt, lidt dybde på, og derfor er det fantastisk. Så vi glæder os til om 3 år at dele den første høst fra Château Gardenau. Yes. Eller maison, eller domæne, eller hvad I kalder det. Nå, men jeg tænker på... det var da smart for fanden. Tror ikke, det blæser af? Vi ligger... Eller så skulle man ligge i sådan en gastobakke med huller i, op ovenpå. Og så låg på. En gastobakke, ja. Kan man ikke gøre det? Det er Pernilles opgave bare at stå og kigge på. Hvad sagde du, Truls? En gastobakke med huller i, eller en rist, eller et eller andet, så man kan ligge det i pres. Jo, men jeg har også en rist, man kan sætte på. Ja, så blæser det i hvert fald ikke, fordi så det ikke væk, og så ligger det heller ikke direkte på. Så tror jeg måske heller ikke, det bliver branket. Det er bare et forslag. Jo, det er bare en forslag. Det kommer til at brænde. Tror du? Du kan allerede se det nu. Tror du? Men tror du ikke en bakke med hullet på? Ja, præcis. Det var sgu da en god idé, præcis. Ja. Ja, god idé. Ja. Ja, tak. Ja, det tror jeg, det... Vi klipper det bare ud, så det lyder som om, du siger. Hey, ved du, hvad vi kan bruge den det? Brøddej. Tynd brøddej for at lave nogle tynde... Hvad er det, lave det er? Wrap der. Vi skal lave et lille fladbrød. Wrap. Ja, altså et naan. Vi kunne bære det på det. Det er en tandoor, eller hvad hedder den? Tandoorovn? Ja, jo, altså. Ja. Men man kunne godt. Det er en pizzaovn. Og nu indisk også. Det var altså en god idé med den der, Francis. Det er altså... Godt tænkt, chef. Godt tænkt. Jeg vil sige, der er mange års erfaring, der overtrumfer unge mennesker. Ja, det bliver rigtig godt, det. Yes. The best man can get. Okay. You dream in, you do it. Nu er den her. Der skal sjøre vulle bjørn. Kan det vælge viskas? Okay. Se, der er den det. Ja. Og så du kan også puste. Ja, det er smart. Den didgeridoo. Du skal ikke trække vejret igennem. Du skal puste ud. Nej. Man skal ikke trække vejret. Det er ikke godt for lunger. Men man kan samle. Se. Sådan. Det er spændende, om sådan Anders kan komme hjem en dag uden at hans mikrofoner, kameraudstyr og alt lugter røg, ikke? Er vi glade? Ja, bare det brænder ikke den det. Det gør det ikke. Men vi kan hente mere. Det er jo din geniale idé, så den kan det. Okay. Den vej. Vil du også være med i holden? Skal vi den vej? Vi skal den vej. Ja, vi skal over. Var det hyggeligt? Ja, det var det. Mine to fædre. Og jeg er ude med mine to hobbitter. I The Shire. Det er knivmuslingen. Fordi den har næsten form som en kniv. Ja, det er en kniv. Så tager du snittet med en lille kniv langs. Åbner jeg. Så tager jeg bare lige nu her. Og hvad med andre, Troels? Hvad er du på? Du skal flå en... Jeg skal flå en skruppe lige om lidt, men så vil jeg lige lave noget marinade til den der flåede skruppe først, tror jeg. Hmm? Som virkelig bare består af god gammel miso, som Francis har stående i årvis. Jeg er i 14 år. I 14 år, eller hvad siger. Det skal bruges. Jeg tror, det skal bruges nu. Ja, vi må hellere få det brugt. En lille smule sukker, lidt mirin og måske en lille shot vand. Og så tror jeg faktisk næsten bare, det er det. Og kan du ikke, Troels, bare lige til dem, der ikke er super vant i det asiatiske køkken? Sådan give en meget kort forklaring på sådan noget mirin og jo, altså, miso og... Mirin er sød risvin, som man bruger til madlavning. Det vil sige, den har ikke... den er ikke egnet til at drikke, men mere til at tilsmage mad med. Og hvad hedder det? Miso, det er lavet af sojabønner med fermenteret ris, som man ligesom binder sammen, og så sætter man det bare til at stå og fermentere i nogle gange i årvis. Jeg har gjort klar, chef. Har du gjort klar? Jeg er klar. Ej, for fanden. Ja.
Ja. Sådan er det. Så det, og så får den lov til at stå yderligere 14 år hos Francis. Ja, ja. Så den er ekstra god. Den er ekstra god. Og det er jo sådan meget det japanske køkken, ikke? Altså de smage der. Jo, der er vi lige over nu. I den her ret i hvert fald. Ja. Skrubbe. Du nævnte jo tidligere, at i dine unge dage, ja. Ikke for svine dig til her, men... men det er rigtig nok, det var min lidt yngre dag, lad os kalde det. Der skulle du, der havde du prøvevagt din fiskehandler? Jeg havde prøvevagt din fiskehandler. Og hvad skete der? Timingsmæssigt var det ikke det bedste tidspunkt, fordi jeg havde brækket albu, som næsten var helet. Og, men jeg var lidt stedig, jeg ville have jobbet, så jeg tog prøvevagt. Og chancen den gik så ud på at tage 8 auktionskasser med skrubber, der skulle renses og så flås. Og hvor mange er der i en kasse? Der er 30-35 kilo i sådan en, ikke? Det var en værre omgang. Men ja, så den dag i dag, der kan jeg ikke strække min arm. Så takket være det, og ja, mine hænder, de, det var en ret god peeling, jeg fik på mine hænder her med det her skind på fisken. Har du så haft sådan et personligt forhold til skrubber, at det er noget, du aldrig rigtig rører ved? Jeg har faktisk haft en lille tramme med skrubber her. Ja, en lille periode. Det er fuldt forståeligt, vil jeg sige. Ja, men det er okay nu. Nu kan jeg godt lide det. Nu er det godt igen. Hvad med dig, Francis? Har du... Jeg har aldrig pillet i skrubber. Nej. Det kan man også se. Ja. Det er okay, Victor. Din dressing her? Ja, det er en marinade. Den er miso-marinade med lidt smule sukker, mirin og på det her lidt chiu koji også. Mm. Så jeg smør, og så er det det. Ikke noget peber, noget som helst. Nej, du kører alt smagen ligger deri. Ja, tak. Jeg tænker på, hvordan kunne vi bruge spyd på det? Jamen, den skal vi lige have regnet ud. Jeg tænker, man kunne måske køre den lidt på kryds og tværs ned igennem. Jeg forestiller mig lidt. Hvad er der? Der er 5 af dem. Elias, jeg kommer til om 2 sekunder. Jeg har noget til dig. Ja, tak. Du løber bare. Ja, det er perfekt. Kan den komme ind i ovnen? Den er ikke for bred. Det kan komme ind i... Det passer lige præcis. Så er det det, vi gør. Okay, så jeg sætter det til at brænde en lille bitte smule. Ja, så den lige er femset af. Ja. God idé. Meget bedre. Kører vi jysk lag, eller kører vi... Du må godt give den godt gas. Man skal ikke kunne se fisken. Nej. Det er brun sovs. Så hvis det går helt rigtigt, så bliver det sådan lidt brændt, karamelliseret og boblet og lidt op. Og så samtidig sådan lidt beskytter den lidt fine fisk. Nå, jeg har en god nyhed og en dårlig nyhed. Hvad så? Vi tager en dårlig. Okay. Der er gået ild i urterne. Ja. Er der? Det var den dårlige nyhed. I fuldstændig brænder de asker. Det var lidt for varmt. Man havde det lidt på fornemmelsen. Men den gode nyhed er, at der er godt med gløde. Godt. Godt. Først. Ingenting at gøre. Ja, det ser flot ud. Man kan høre, at han rammer benet, så det er jo altid godt. Hvordan... gik du fra praktik i en fiskeforretning til at være indkøber i en fiskeangro? Jamen altså, det, jeg arbejdede i fiskehandel i Aarhus i nogle år, mens jeg faktisk var ved at tage en HF. Og så det giver jo lidt smag for at lave mad, og især fisk. Og så havde min kæreste, hun ville gerne læse på RUC, så vi tænkte, det var helt oplagt at flytte til København. Og så startede jeg faktisk på som sushi-kok ude i Hellerup og var hos Stix. Ja, på Stix. Ja. Jeg var der i 9 år. 9 år? 9 år, ja. Så jeg var rykket mig fra at være en lille møgpony, som man kalder det vel, til at blive køkkenchef og lave alt muligt catering og events og sådan noget for dem. Okay. Jeg har også arbejdet med din gamle elev, Sune. Men I to har aldrig stiftet... Nej. Altså, jeg tror, første gang var jeg i sommer til noget skaldyrsalløj nede på Pastis, vi sådan lige snakkede lidt. Okay. Ja, så var jeg der i nogle år, så har jeg været på en latinamerikansk restaurant i et par år også, og så har jeg været med i en restaurant, som var thai. Hvordan kom du til thai? Altså man kan sige, du følger, at du har været i japanske, men det er jo sushi, det er jo lidt mere afdæmpet. Det var bare for sjov. Altså, der skulle ske et eller andet, der var gang i den, og så de partner, jeg havde i det, ville gerne lave en thai-restaurant, og det tænkte jeg, det kunne jeg sgu da godt finde af. Så prøvede jeg det, ja. Altså, så kom der det her job her, hvor jeg lige kunne mærke, at det var perfekt for mig at give lidt ned. Jeg har 2 børn og en kone, der måske også gerne vil have lidt frihed. Så
Så nu sidder jeg og arbejder meget tidligt om morgenen. Ja. Sidder på auktioner og sidder og snakker med opkøbere rundt omkring i Danmark og i Europa. Og køber fisk ind til fiskeudgang. Og er her nu i dag og hygger med os. Ja, det er jo nu glæder. Er jeg lige på besøg heroppe. Det er da dejligt. Lidt adspredelse også godt. Det er godt at skifte arbejdsmiljø nogle gange lige. Det er det da bestemt. Det er jo sjovt det der med mange indgangsvinkel i sådan den type verden har det jo også været at de tidligere har været kokke eller ja. Altså det er aldrig sådan kontormus. Nej, ude hos os er det rigtig mange med kokkebaggrund. Men det tror jeg også er rigtig vigtigt, fordi man især vores salgshold, ikke, at de skal sidde og kunne snakke med kokkene og køkkenchefen ude i restauranten og finde ud af hvor vi på vej hen og hvad skal der ske og sådan nogle ting, og ligesom kan sætte sig bedre ind i råvarerne og hvordan de skal bruges. Nu er en fantastisk lille maskine der. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men pum, pyt nu. Har du set, hvor mange knive der er? Se! Det er helt sindssygt. Jeg ser, fordi jeg man kan mere imponere også, ikke? Jo. Godt. Jeg er imponeret, der er så mange knive. Jeg har aldrig set en sådan med så mange knive. Og så lidt fisk. Det er faktisk vel for noget af fisken. Er det bare det trods filetere, det er de samme fiske. Skrubbe. Ja, skrubbe. Shit. Truls. Skål. Jeg ved det tidligt. Vi er ikke engang halv dag. Jeg står men, op. Men dejligt du kommer. Skål. Er du sådan en type der drikker rosé? Ikke hele året. Nej, jeg er faktisk typen der næsten aldrig drikker rosé. Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig. Ja. Du drikker bajer, nej? Jeg drikker alt. Undtagen rosé. Jeg ved ikke, jeg aldrig var så stærk i rosé, men hvidvin, rødvin, orangevin, det ryger snilt ned. Den er også orange. Det er den jo. Mm. Men det smager dejligt. Det er godt. Det er glad for. Det er det, Benilla, vi skal finde. Køkkenvin i dunker, 25 liter dunker, så. Så man aldrig rigtig har nogen flasker, man skal gå og smide ud, så man bare har. Ja, men jeg laver rigtig meget hvidvinsauce. Reduktion. Ja, reduktion i min krop. Ja, det er ikke flot. Den er lustig. Helt grønt. Masse persille smag og hvidløg, kan man dufte. Ja. Mm. Ja, er det meget normalt for dig at bruge hvidløg til fisk? Ja. Ja. Altid. Altid. Det er svært, men jeg er født i hvidløgsland, så. Ja. Så, fars. Den der farse der, ikke? Ja. Det er fordi vi har nogle skrubber, og vi skal lave nogle forskellige ting med det. Og jeg vil gerne farsere skrubber, fordi farsere skrubber faktisk den størrelse der, ikke? Er nok til 2 personer. Bestemt. Ja. Så for at give det lidt mere fyldt, jeg laver en fars med overskud af de små skrubber filet, kød, med æg og smør og salt og pepper, der er lidt hvidløg i, og den der berømte persillepuré, ja. Der man kan også, hvis du køber masse persille og vasker det, blanchere det lidt i saltvand. Det betyder dybe i kogte vand. 1 minut, og så op, køle ned, presse vand fra, hakke det groft, og sætte det i en plastikpose i fryser. Så du har faktisk friske persille smag hele vinter. Ja, og man kan sagtens tage posse uden at vente, at det bliver tør op. Fordi man kan hakke det fint med en kniv. Du bruger, hvad du skal. For, hvis du lærer stekte champignon, eller squash, eller whatever du lærer. Eller en risotto, hvor du kan sætte masse persille i. Og så kan du sætte det i frys igen. Så det betyder, at der er endnu spild. I stedet at købe det mærkelige pot der i supermarkedet. Tænk, hvad meget forurening eller hvad meget ubæredygtig det er. Hvad gør mennesker med potten, når de køber urter? Ja, den er plastikpotte. Ja. Det går i skraldespanden. Ja, og jord der er i. Ja. De bruger det ikke som... Det bruger vi her. Så derfor, jeg synes, det er meget mere bæredygtigt, at når det er fuld sæson med persille, købe bare 1 kilo, blanchere, køle ned, hakke, plastikpose, og så du har hele vinter til din fryser. Det er det bedste måde at gøre det, synes jeg. Og så også fordi den der farse, der er lidt fløde i, og smør. Smør gør det lidt mere smooth, og lidt mere blød, og lidt mere elastikagtigt, så det er lidt mere nemmere at spise, og ikke tørt. Hvis det var en restaurant, jeg ville tage meget, meget lidt farse, og blande det sammen med en garnitur. Mm. Og det kunne være
muslinger og knivmuslinger. Jomfruhummer. Jomfruhummer. Vi kunne lidt pochere eller ikke pochere. Det er op til sig selv. Præcis. Og så blander det i. Hvor farse spiller den her rolle som cement. Det binder det hele sammen. Ja, ja, præcis. Cementaktigt, hvor det præcis samler det hele. Så du får en helt vildt god smag. Fordi så efter, jeg præsenterer det helt simpelt. Hvidvin, smør, skarlatterløg, timian i ovnen. Det er perfekt. Ja, vi kan gøre det med også krabbebouillon. Ja, det var dejligt. Med jomfruhummerbouillon, eller hvidvin og sætte hovedet fra jomfruhummer i ovnen samtidig sammen med fisk. Og, I mean, you dream in, do you, it. You dream, you do. Ja. Det er mantraet her i køkkenet, har jeg fornemmet lidt. Ja. Så, fisk, ja, uden ben, og jeg prøver at bevare det så helt som muligt, fordi man kan selvfølgelig igen fjerne hovedet, og det er meget nemmere, det går hurtigt at fjerne, men lidt salt. Sådan, lidt peber. Så er den godt med peber. Boom. Okay. Så sætter vi fars. Og det er med vilje, jeg har gemt røgen. Ja. Fordi jeg har aldrig prøvet at farsere med røgen. Ja. Fordi vi plejer at gøre det med sotong, jeg plejer at gøre det med sotong, og sotong uden røgn selvfølgelig, når der er ingen røgn, fordi så man får en flot fisk, ikke? Men nu har vi... Sådan. Nu har jeg gemt røgn. Ikke? Og det skal ikke, den skal ikke lukkes med snor, det skal ikke bindes? Nej. Og så jeg tænker på måske en lille smule mere fast, så man kan se det. Sådan. Okay? Ja. Lidt løg, fordi det man skal, jeg vil bruge det til at lære sauce efter. Og så der. Gulerød, lidt. Igen. Man kan bruge, hvad man har lyst. Jeg bruger gulerod, fordi det er det, vi har høst. Det er det, vi bruger. Vi skal tænke også, at vi er i den måde. I den måde også stoppe spillemad og du ved, at tømme køleskab og stadigvæk. Fordi det er det, lærer mad. Det er fint nok, at vi får nogle flotte råvarer. Men man skal også, hvad har vi rundt omkring? Og så kommer inspiration. Ikke? Ja. Og så jeg tænker på olivenolie. Godt med olivenolie, fordi det er fedt. Det er det, der kommer til at jævne min sauce. Og så er jeg i gang at skære nogle fennikel der. Jeg vil sætte fennikel også. Men det vigtigste, hvad var det, der skulle? Selvfølgelig vildvin. Vi har jo tidligere lige fået saltet rognen fra skruppen. Så har vi puttet æg op i, lige rørt rundt, og nu skal vi prøve. Har du sat æg i? Ja. Vi skulle prøve den æg. Du sagde, jeg skulle putte æg i. Okay, det er lige meget, Victor. Det er fint. Du har gjort det godt. Det er fint. I had one job, and I... Bitch! Vi laver en klassisk. Du hælder, jeg pisker. Ja. Æggeblommen. Vil du have sennep eller noget i? Nej. Nej. Du kører den forkerte vej. Sådan. I øjeblik, fordi vi lærer ting for at lære af en anden også, ikke? Ja. Ikke? Sådan. Fordi vi skal have en mayo, kun med røgn. Det fungerer meget fint, faktisk. Du går i gang igen. Hvad siger vi?
Men det kan jeg ikke, vel? Jo. Jo. Gør som Michaud. Hey. Det er ikke så svært. Jeg tror, Michaud ville blive meget fornærmet, hvis jeg bare lige skulle gøre som ham efter 70 år i branchen. Den er færdig. Ja. Okay, godt. Okay, må jeg prøve? Hvordan kan I det? Ja. The knife muscle. Wow. De er sådan donuts. Det gik jo helt vildt hurtigt. Ja, du får hurtigt. Nej, det får jeg ikke. Var det det? Han har lige puttet mig. Lynet. Lynet med fri. Mac Francis. Og I kører på herunder hvad? Vi laver super flot nordisk ceviche her. Vil du have lidt peber på, eller? Ja. Så er det bare en lille smule salt. Så gemmer vi til. Nu, eller vent? Ja, det kan vi godt. Så vi har okay. Det begynder at se ud godt, ikke? Ja, det begynder at se ud godt. Det ser godt ud, ikke? Det ser godt ud, ikke? Det ser næste godt ud. Ej. Jeg bliver overrasket hver gang. Nu lader jeg sauce. En lille smule... Til det gratin. Ej, det... Okay, så mangler man kun citrus, ikke? Ja, så topper bare med citrus og... lige at smule smør. Olivenolie, så tror jeg, den er der. Det er sådan små. Hvad er du i gang? Sauce. Den skal okay. Patenteres, den her. Nu har vi sauce til vores gratin. Vi skal bare plukke muslinger. Mm-hmm. Vi venter bare, at drengen er færdig med alle de små ting afdeling der. Ja, ja, vi kan klare, Victor. Kør. Det er, jeg vil sige, patenteret chili mayo. Den fik lige det der, som mig og Anders vi tager, eller det der, der vi lige... Med skrubberovn. Med skrubberovn. Nu er den her. Chilimajon alle har ventet på. Du kan næsten ane rovnene, kan du ikke? Eller du kan ane rovnene, punktum. Punktum. Skal jeg plukke muslinger? Ja. Så far, ja. Vil du gemme skallerne, eller skal jeg bare... Nej. Nej. Kompost. Min far mødte min mor. På det danske hus i Paris. Min far kunne ét ord på dansk, og det var ulala, den smukke sild. Og der var min mor solgt. Ikke? Ja, ikke kun mor, men ja, det er rigtigt. Så døde den anekdote. Vi har jo tørret krydderurter og græn og kogler. Du ved, vi har bare taget skovbunden. Og nu anretter vi muslingerne ovenpå. Så siger det ruff, og så åbner det. Det er skuld. Det er skuld. Det er planen. Det er planen, ja. Normalt man arrangerer det med pænt, du ved. Det er da også pænt. Ej, hvor ser det flot ud. Okay. Og så er en grænkorte på. Sådan. Så er der stævning. Godt. Skal vi? Rolls. Er I parat? Vi er klar. Parat. Det bliver så spændende nu. Det bliver, jeg kan se til jer, det bliver så spændende. Ja, så det er helt ukrudt. Alt det, vi kan ikke bruge. Så fordi der er nogen, der dufter dejligt og alt det. Og så lægger på muslinger på. Og så det kommer til at brænde meget hurtigt. Det er det, der er planen. Mm. Og når det brænder meget hurtigt, så muslinger og alt det, de kan ikke tåle det. Så åbner de sig. Paf! Så åbner de sig. Paf! Sådan, ikke? Og så kan vi spise det med den dejlige dip, Victor har lavet. Okay? Hvordan lød det? Paf! Sådan. Ja, tak. Godt. Det er turist. Sésame, ouvre-toi. Ej. Nej. Og der er stadig ild i det, hva'? Hold da op, det er jo... Og så ind på spisebordet, ikke? Altså,
Smager det brændt, eller smager det godt? Det smager meget sexet. Lidt røgt. Den der lille røgsmag, ikke? Det passer helt vildt godt i dag. For at forklare. Det smager en pølse i svøb. Helt mør. Ja. Fuldstændig mør. Perfekt tilberedt. Rigtig røget. Lidt røgsmag. Mm. Ikke dårlig. Ja, det er lækkert. Og så kig. Se, fuldstændig saftigt muslinge. Det kan noget. Mine kissemor. Det næste, vi skal lave, Troels, ja. Det er dit indslag. Ja, vi laver, et af dem. Ja, vi laver griller de her, eller med de her ind i ovnen også. Med oliven, citronsaft og persille og hvidløg. Og lidt piment også. Okay, skal vi grille det nu? Ja, skal vi ikke bare gøre det? Ja, det gør vi. Jeg har taget fadet, hvor vi kan hælde over på bagefter. Yes. Så. Hvis du hælder vi lidt øjle eller... Eller vender bare det helt ud over, tænker jeg. Okay. Vender det godt rundt. Ah, sgu Truls. Yes. Hopper der nok gløde til at grille fisk efter? Ja, Monique. Jo. Jeg tror også, vi skal den hele skrubbe der. Jeg tror også, det er bedre, at den er ikke helt ekstremt varm. Altså, fordi jeg tror, så tror jeg, at det der miso, det karamelliserer, bliver brænder for hurtigt. Så det er okay, at det ikke er... Hvad smager på min mad? 200 eller noget. Lardo? Lardo for helvede. Så trækker vi lidt ud, så smider du lige noget lardo på, så får du lige... Så får jeg opgave. Så brænder du her. Lidt. Men Hvad sker der? Jeg skal lige bruge den der. Ja, der. Vi laver lidt forskellige. Vi tager lidt. Det er lardo fra... Så steger vi resten ovenpå for at prøve. Mangalika gris. Fordi det giver lidt maskulinitet til det. Det jeg prøver det. Dem så vi i sæson 1. De der store grise, ikke? Jo. Hold da op, det går stærkt. Ja. Hold da op, det er ikke mig, der skal gøre. Og så lægger vi det ovenpå. Vi skal prøve at lave et eller andet narnbrød eller et eller andet på det engang. Wow. We got the cook at the pizza. Oj, skynd dig. Au, au, au. Shit, mand. Ud. Allez. Ud. Fini. Det gik stærkt. Ud. Sådan. Er du sindssyg, mand? Yes, sir. Hvor lunde den der? Ej, det dufter godt, Troels. For fanden, det dufter godt. Det er jo lardoen, der gør det sidste touch. Jeg er sikker på, at det er dig, der kan krediteres for det. Jeg er bare støvet for dine fødder, Francis. Ja, det er også fint. Det er samarbejde, der gør kunst. Ja, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Okay, alene, vi er ingenting. Så er der lynbagt, hvad skal man kalde det, grillet knivmuslinger med olivenolie, persille, chili, hvidløg, lidt lardo, som både er stegt af og bare smeltet oveni. Ja. Så. Det kan noget. Det kan noget? Ja. Sidder godt, men godt lige være siddet lidt sydpå og spise det her. Mm. Nu skal næsten prøve det lige med et lille stykke spæk, ting. Mm. Mm. Det er en meget interessant ret, fordi du føler, du altså, den er meget ren, men man føler, man spiser. Hvordan kan man forklare det her på en måde? Mm. Det ved jeg ikke. Ja. Mm. Helt sindssygt mør. Sindssygt mør. Hvad for en, der flåede flottest, synes den der er flot. Du? Den til venstre. Den herovre, er det den flotteste? Ja. Så sætter vi den der i grill. Var det ikke den, jeg lavede? Ja, ja, ja. Lad os bare sige det. Ja, lad os lige bruge den der som en lille etage, så den ikke brænker fuldstændig. Så er den jo sådan overtilberedt i bunden. Ude på markedet. Men de er jo ikke færdige. Kom. Sådan. Og jeg puster. Stille og roligt. Bare roligt. Ja, tak. Det gør du bare. Jeg puster stille og roligt, og bare roligt. Så. Ej! Wow! Wow. Så må vi få den af.
Er den fri? Fried chicken. Altså. Vil du selv, skal lige glaze med noget frist? En lille smule, bare en lille shot. Så har vi lige sådan en lille rest her. Det er fint nok. Ja. Bare lige så. Just for the gram. Var det sennepsblade, eller hvad er det? Ja. Så der. Bare for the look. Lidt citron. Ja. Så tror jeg, der er nok syre i det der ved siden af. Du er ikke så glad for følelser, ikke? Nej. For dyb følelser. Nej, ikke sådan, når der er sådan en franskmand, der bare bruger mig som sådan en koala. Wow! Så. Hvad skete der herovre? Nu snakker vi. Så kom der portulak på os. Så bliver det sådan lidt... Vinterportulak. Så miso-marineret skrubbe med Francis fermenteret græskar og lidt radise og sennepssalat. Clementiner. Og portulak. Chili, ja. Og vinterportulak. Ja. Og en gammel miso fra egyptiske tid. Din barndom. Ikke så gammel. Ikke så gammel. Ikke så gammel. Det smager sgu meget godt. Perfekt tilberedt. Men den er, man tænker, den er meget voldsom i zonen. Der er den jo slet ikke. Nej, den er rimelig subtilt. Du kan sagtens smage af skrubben. Mm. Det er virkelig godt. Meget umami og... Perfekt med det, man kan, ja, fordi man kan smise, man kan smise fisk. Det er sgu meget godt. Vi er kommet indenfor. Det blev mørkt. Vi har jo dampet knivmuslinger, de er lige blevet skåret til, og så de her store, flotte blåmuslinger. Så laver vi en gratin, altså så vi putter... hvad var det? Det var din spinatrester, ikke? Spinatosolbede, ja. Så putter vi lidt muslinger ovenpå. Og så putter vi en lille smule dressing ud over. Eller din sauce, undskyld. Min sauce, og lidt af rivost, og så i ovnen. Ind i ovnen. Ja. Så har du jo så fint. Udbenet skrubbe. Ja. Og udbenet farseret med skrubbefars med lidt persille. Løg, smør. Så fennikel og løg, gulerød, vivin, hønsebouillon. Og jeg tænker mig, at normalt vi skal dampe det i ovn. Mm. Eller vi skal bage dem i ovn. Vi plejer 150 grader. Mm. Du er langsom, ikke? Skalsom. Ja, ja. Jeg tænker mig at prøve hårdt. Hårdt. Så det får lidt branket overfladen. Ja, så det bliver hårdt, så det får... Ja. Og så trækker det færdigt. Okay. Hvad synes du? Det synes jeg, så det lyder som en meget god idé. Truls. Ja, vi skal gøre den her ceviche. Tror der er en fantastisk ceviche der. Ja. Ja, det er sådan knivmuslinger, som er rå, og så er der en masse urter og lidt grønt på og noget syltet chili og jeg ved ikke hvad. Du skal bare lige have det sidste touch, som er bare en chat olivenolie og godt med citrus. Så jeg ved at være. Ej, det ser godt ud også. Wow. Skal vi smage? Truls. Ja, tak. You get the virgin bite. Første bid. Mundskænken. Mundskænken, selv hjemme vi andre skal... Den er dejligt sur. Uha. For sur? Nej. Er du sur? Nej, jeg er glad. Jo, men det er, fordi det er også dejligt at få de friske indtryk, ikke? Bum. Du tror, den er meget sødme derinde, når den er rå. Ja. Der er jo ikke noget... Altså, den er skarp på syren, ikke? Men du har jo ingen sødme fra noget andet end knivmuslingen. Havets frugter. Det er sødt. Det er sødt og dejligt og lækker, men det er helt vildt. Hvad har du lavet? Så det er bare en gratin, det er muslinge igen. Hjertemusling og muslinge. Boom. Og så i bunden, der er en rest af køleskabet. Det er spinat og sølvbæde. Der bliver bare blancheret i vand, og så kogt i smør. Boom. Og masse persille puré. Lækkert. Mm. Og en lille smule ost til at binde. Det hele samtidig. Binde. Ja.
Det var blåmuslinger, ja. Ja, blåmuslinger, ja, og knivmusling. Det er bare fordi, det er så dejligt vores hjerte. Det er en hjertemusling, selvom det er blå. Det smager dejligt. Det er sådan lidt af studespinat med... Ja, ja. Mm-hmm. Må man være meget ærlig? Ja. Blåmuslingerne klarer sig bedre, tak. En kniv? En kniv, synes jeg. Jeg synes, kniv bliver lidt for gummi. Kniv skulle måske have været ro, og så blå, ja. Og så... Jo, men ja. det kunne, som jeg ser... Det kunne være også 3 minutter mindre i ovnen, ikke? Det er jo en god ret til folk, der skal lære at spise muslinger også. Den er jo meget venlig. Ja, og så ost, det kan gøre en masse ting. Ost? En bechamel eller... Bechamel med lidt... Altså, den er jo hygg... Altså, det der... Men Amine, det er meningen, at vi viser også, hvor nemt det er. Ja. Og Amine, altså, hvis man hvad koster det at købe 2 kilo muslinger til 3 personer til to... Koster ingenting. Et par og et barn hjemme? Det vil ikke, ja, det er under 100 kroner. Okay. Ja. Prøv at købe bøf. Under 100 kroner til 3 personer. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Og det, du, hvis du lærer en lille god salat til, og en sup til start, eller en lidt ost efter det, så bliver du mæt. Pas på fingre. Det glider stille og roligt væk. Det er med en tønder. Det er et centerpiece. Jeg har virkelig fået lavet mad i dag, det kan jeg godt. Okay, nu skal I smage. Hey. Ja, tak. Det er så lækkert, det der. Altså hele vejen igennem ser det meget voldsomt og kraftigt ud, men det er altså mildt. Ja, der er sådan lidt sauce espagnol over sovsen der, ikke? Jo. Igen, man kan reducere, hvad det er, bouillon ja. Og... Mm-hmm. Normalt, når man lærer det på 150 grader, står 20 minutter med folie på i ovnen. Ja. Men det er det. Det er æg. Mm. Røgn. Ja. Det smager godt. Det er næste ligesom blødkogte kartofler. Ja. Wow. Eller sådan... Ikke det er helt altså. Mildt og... Jamen, det er ikke grønne som torskogler. Nej, nej. Jamen, det er lidt ligesom at spise et blødkogt æg med æggeviden kun. Mm-hmm. Eller sådan, det er sådan den konsistens der. Det er jo perfekt. Mm-hmm. Men skal vi give Troels et lille kram og sige tak for nu? Små hobitter. Gruppekram. Åh, det er godt. Tak for mad. Tak for dig. Tak for dig. Velkommen. Og ikke mere. Nej, men tak for nu, og til Marle, takker. Farvel. Ja, tak. Adieu. Troels. Men jeg vil ikke meget af sol. Vi skal sige adieu. Adieu, man siger til mennesker, der, siger... der er på vej til at dø. A tout. A plus tard, ou a bientôt. A bientôt. A bientôt. Godt. Ellers, som I siger på mig i København, op i bjergene. Ja, Adichat. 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 45 kilometer, så... Ciao. Ciao. så filmer du, om kom ind igen. Ja, det. Slut. Tak for nu.